Vi er udsat for perfluorerede stoffer, fordi de findes overalt omkring os. Vi har brugt dem i de sidste 50 år til mangfoldige formål, simpelthen fordi de er gode til at imprægnere for eksempel pizzabakken bliver imprægneret sådan at den ikke den bliver øh, svampet og pizzaen falder igennem på vejen hjem. Øhm, vi bruger det til regntøj og til tekstiler. Vi sprøjter dem på sofaen øh, for at undgå, at når vi vælter noget juice eller te eller rødvin, øh, at, at vi, vi undgår, at det siver ned i stoffet. Problemet er, at de perfluorerede stoffer kommer ud i miljøet, og så ophobes det i fødekæderne. Det man først blevet opmærksom på meget sent, og det var faktisk sådan, at de stoffer slet ikke skulle undersøges for noget som helst, fordi de har været i anvendelse så lang tid. Og så var der ganske vist en amerikansk virksomhed, som fandt ud af, at, at det de kunne have nogle giftvirkninger, men de holdt den viden for sig selv, og de fik sidenhen den største bøde i historien, for at have hemmeligholdt de her informationer øh, på ulovlig vis. Men det hjælper os ikke i dag, for det nu er stofferne ude. Vi har så interesseret os for, om de kunne give sundhedsskadelige effekter. Og der kom sidste år nogle resultater fra forsøg med mus, hvor man havde sprøjtet de her stoffer ind i øh, hundmus, som var gravide. Og så undersøgte man børnene, hvordan deres immunsystem virkede, altså musorungerne. Og der fandt man ud af, at ved koncentrationer af de her stoffer i blodet, som svarer til det, du og jeg har, var der en negativ påvirkning, sådan at musene ikke reagerede over for de her fremmede stoffer, sådan som de skulle have gjort. Det gav jeg også noget at tænke på, så vi gennemførte en undersøgelse på færøerne, fordi vi allerede havde et samarbejde med det færøske sundhedsvæsen, hvor vi øh, havde taget blodprøver fra øh, godt og vel 600 gravide kvinder, og vi havde så fuldt børnene øh, op til syvårsalderen. Så vi skyndte os at få dem analyseret øh, blodprøverne for de her perfluorerede stoffer. Og så målte vi antistoffer mod vacciner, altså de børnevaccinationer, som øh, de her børn havde fået øh, for stivkrampe krampe og difteri og sådan noget. Og det vi fandt var, at jo mere børnene havde været udsat for perfluorerede stoffer, altså PFOS eller PFOA, øh, som findes alle de her steder omkring os, jo mere de havde været udsat, desto dårligere. Reagerede de på vaccinerne, og det var både i det tidlige forløb øh, og altså det der kom fra morgen, og så var det i syvårsalderen, var det især det barnet havde i sig i femårsalderen, som er det tidspunkt, hvor man får den sidste, den sidste booster, vaccinen nummer 4. Og vi fandt også at, at øh, nogle af børnene simpelthen havde så dårlig antistofreaktion, at de var ubeskyttede. Det vil sige, at de var blevet vaccineret fire gange, og det havde ikke virket. Og risikoen for, at det ikke havde virket, den steg kraftigt, jo mere af de her stoffer, børnene havde i sig. Med andre ord, når man øger udsættelsen for perfluorerede stoffer til det dobbelte, så sker der en mindskning i antistofdannelsen med cirka 50 procent så en fordobling af eksponeringen giver en halvering af det antistof man skal have for at modstå de her mikroorganismer. Og det er faktisk øh, den kraftigste reaktion vi har set. Vi ved at dioxin og forskellige andre stoffer også kan give en tilsvarende virkning, men det her er langt kraftigere. Så det er den første undersøgelse, der er lavet på det her felt, men det er altså 600 børn, og det er meget stor statistisk sikkerhed, der er forbundet med de målinger, vi har kunnet lave. Så vi mener, at det her helt klart må give anledning til overvejelser omkring udfasning af det her stoffer. Nogle af dem er allerede på vej til at blive udfaset, men jeg synes nok som læge, at jeg må sige, det er altså vigtigt, at vaccinerne virker så effektivt som muligt. Det, det er et vigtigt led i forebyggelsen. Nu må vi beskytte os bedre mod denne her form for forurening.